Ser de også for meget porno? Er de også en parodi på dem selv? Magter de heller ikke at talentudvikle deres partner? Jeg elsker dig. Sprog med de her slappe skeder. Ja, det er godt. Det er et ord, man ikke har hørt. Man. Og en fisse, jamen det er jo sådan set på en måde også lidt noget sådan en kusse. Det er vel det mest neutrale, men det har sådan lidt 70'er-agtigt over sig. Det bliver lidt stort, ikke? Så egentlig er det svært. Men dejligt. Hvad kalder du den? Jeg kalder det helst ikke noget. Altså, jeg famler i mørket. Meget fint naturligt bryst her også. Det må vi da også lige lægge mærke til. Ja. Meget fine brystvorter.